Når vi kigger ud af vinduet, må vi minde os selv om, at der ikke findes noget, der hedder dårligt vejr, kun forkert påklædning. Vi har været på tur med en lille flok, der synes vejret var glimrende til en motorcykeltur. Motorcykeltur. Det er for de fleste af os noget med lun luft og mild vind og gerne sol og sommer. Men ikke for dem her. De har taget turen over fra Sydvestsjælland og her til nordsiden af Horsens Fjord og de smukke landskaber, der skutter sig et sted i vintertogerne. Hvor de fleste motorcyklister staller maskinen op for vinteren, kører folkene her hele året rundt. Deres klub hedder Landsforeningen Dansk Java og CZ-klub. Der er ca. 60 aktive kørere, men på denne dag har vinterkulden og en vis boksekamp over i Brøndby reduceret flokken til 4 maskiner, 6 mennesker og en hund. Jamen, det skal hun også. Det er en hund. Ja, jeg ved godt, det er en hund, men det er også en hund. Den tjekkiske Java eller CZ er ikke en motorcykel med prestige i, men den er regulær. Og så er der det med sidevognen. Det er jo ikke alt, der må komme sidevogn på. Og Javaen er en god prøve, næsten en myte jo. For den har jo eksisteret siden 1929. Man kan sige det på den måde, at det er en grundprincippet i en motorcykel. Ikke? Reservedelen er altså, hvis man har brug for en reservedel, der kan ske meget sjældent, så er det jo lige før, man kan reparere den med et bøjesøm og et stykke stolthund. For et par år siden blev Bo Massantis far enkemand. Og hvad gør man så? Ja, så købte jeg en motorcykel på anledning af min yngste søn, der havde kørt sådan en, ikke? Og da jeg havde kørt Java før, så gik det jo. Så ville jeg jo bare have en med sidevogn, med hensyn til alderen der. Så var det nok så godt at stå lidt fast på benene. Og det har jeg så kørt siden 94. Jeg synes til alderen, siger du, hvor gammel er du? Jeg er en god moden 24-model. Fra 1924. Det var godt vinår. Jamen er det nu årstiden til motorcykelture? Der er en egen charme ved at køre en vinter, hvor der er 10-15 graders frost, eller endnu koldere. Så har jeg termokanden med noget varmt vand og så noget pulverkaffe af en eller anden art. Og så kører jeg ind på rastpladserne, fordi der er som regel altid ledige. Der er ikke mange bilister, der holder ind og sætter sig på bænken, fordi det er meget koldt jo. Hvis du kom kørende til det her naturområde i bil, så vil du aldrig gå ud og finde på at sætte dig sådan et sted og sidde. Så vil du fryse. Her der har du været i naturen undervejs, ikke? Og suget til dig indtryk, og så er det bare dejligt at sætte sig ned her. Og så er det jo heller ikke bare et dødt køretøj for en. Det er et køretøj, der har sjæl. Altså, jeg vil sammenligne det med piger, der er glade for heste, for eksempel. Ikke? Altså, man snakker til den. Nu skal vi bare klare den tur i dag. Ikke? Og man ser, er der noget i vejen med klovene? Ikke? Det kan man sammenligne med hjulene. Er det OK, ikke? Og virker bremser og så videre, ikke? Altså, man er meget øm over sin cykel. Man betragter den som et levende væsen. Det er så dejligt praktisk. Man kan jo komme rundt på alle mulige mærkelige måder, og så kan man have træ med, ikke? Og om ikke andet, så kan man også have en forfærdelig masse bagage med, hvis man skal ud og køre tur, ikke? Det lyder som om en bil det er løsningen på dine ønsker. Ja, jeg er på SU, så det hjælper ikke rigtig noget. Og statens uddannelsesstøtte, den giver ikke nok til, at jeg kan have bil. Jeg kan skide godt lide at køre på motorcykel. Det kan jeg, det er altid. En bil, det er jo bare et transportmiddel, hvor man kommer fra A til B. Hvor når du kører rundt på sådan en motorcykel, så der er noget specielt over det. Der oplever du hele turen. Det er jo faktisk for turen, man kører, ikke? Ja, hvem der bare var med der i sidevognen.